Hej folkens, og velkommen til noget Minecraft. Jeg undrer nok over, hvad ja, helvede jeg laver ind i Minecraft. Men jeg har simpelthen startet en single let's play. Fordi at jeg vidste ikke helt, hvad for en serie jeg skulle køre. Og tænkte jeg, single let's play, det rammer aldrig ved siden af. Så lige her til starten, der får vi lige skaffet noget træ. Og så skal vi ellers have lavet nogle mål for, hvad vi skal have lavet i den her let's play. Så allerede nu, der må jeg gerne komme nogle forslag ned i kommentaren. Så og ja, der har været meget stille her på kanalen. Men det er fordi, at jeg har manglet inspiration til at lave nye videoer. Altså, jeg har en video liggende, som jeg skal lave commentary på. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal snakke om i den skide commentary. Så det gør det virkelig svært. Men det er ellers en virkelig sådan god video, for det to games i MV3, som går sindssygt godt. Altså virkelig, det er virkelig bare ren own age. Men med den her single let's play, der regner med, at jeg kan få nogle videoer op. Fordi der vil jeg optage sådan en del forud, så ja. Sådan. Nu hvor jeg er sommerferie, så sidder jeg alligevel bare og keder mig. Klokken er snart, den er 1:15 lige nu om natten. Og ja, jeg havde ikke noget at lave, så tænkte jeg, lige inden jeg var på en i Dolly Games, tænkte jeg, jeg vil egentlig gerne lave en Minecraft single let's play. Det er noget, jeg har gået og tænkt på i et stykke tid. Nå, det gider jeg ikke at have. Texture packen, det er Faithful. Jeg ved ikke, om jeg udtaler det rigtigt. Det er en HD texture pack, som er fucker nice. Virkelig, jeg elsker den. Så, der må vist være nok 3, jeg har sat med. Jeg skal lave en workbench. Så flækker vi der. Dyk, dyk. Så laver vi lige en hurtig pickaxe. Og så graver vi ned her. Og jeg laver ikke andre tools end lige hurtigt en træpickaxe, fordi at så tager jeg hurtigt noget cobblestone, så kan jeg lave andre tools. Altså, jeg hader når folk både laver en træpickaxe og så en skovl og så en økse i træ. Hvorfor gør man det? Det kan jeg bare ikke have. Jeg blamer ikke nogen, men jeg synes bare, det er åndssvagt. Så det må vi slå nok lige hurtigt til at få lavet lidt tools. Ja. Yeah. Lige en sten pickaxe her, så skal jeg lige have nogle flere sticks. Og jeg failer der for groft. Perfekt. Så kan jeg lige hurtigt hakke noget birketræ her. Bum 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 bum. Det skal vi bruge noget af da. Jeg har før haft en single let's play, men den var ikke helt god. Altså, det var dengang, hvor jeg ikke var særlig god til Minecraft, og jeg ikke sådan vidste rigtigt, hvad man skulle lave i dem. Men det tror jeg godt, jeg ved nu. Sådan. Men hvis jeg har nogle idéer til, hvad jeg synes, jeg sådan skal lave mål. Altså et mål, jeg ved allerede nu, det er, at vi skal til nether 100p. Nether, det er helt klart det sygeste shit. Altså, virkelig. Og der er nok også nogle af jer derude, der mener, Minecraft, hvorfor? Altså, jeg synes personligt, at Minecraft er et fucker sjovt spil. Creative er ikke lige min stærke side, men single player. Det er lige mig. Jeg skal lige have to seeds mere. Så kan jeg lige få fyret op for en farm. Nå, så fik jeg to. Så skal jeg også bare være på tværs. Jeg tager noget birketræ her, fordi at jeg godt kan lide det som gulv. Helt af æble. Helt af æble. Ikke et æble. Helt af æble. Ja, ja. Det skal også være plads til jo. Men de her episoder kommer til at ligge på et kvarter. Det synes jeg lige, der er passende. 10 minutter for kort, 20 minutter for langt. Kvarter, det er lige tilpas. Så jeg håber da, I vil nyde den her lille serie. Hvor jeg bare render rundt i Minecraft og leger idiot og sådan lidt af hvert. Okay.
Og så håber jeg ikke, at de så sådan siger for meget, fordi at det ved jeg, at folk ikke kan lide. Så det vil jeg prøve at lade være med. Men det bliver bare sådan, at det kommer jeg højst sandsynligt til, fordi at de ting, jeg siger, det er noget, jeg lige finder på. Altså, jeg kan ikke bare blive med at sidde... Jeg personligt kan ikke sidde og blive med at snakke, og bare snakke og snakke. Jeg skal lige hurtigt tænke, og så kan jeg komme på noget. Så det håber jeg ikke forstå. Men ja, jeg har en kylling. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skulle så sige. Jeg bruger den her økse, indtil at den går i stykker. Sjovt nok. Bum bum bum. Og her onsdag, i dag er det søndag. Eller natten til mellem søndag og mandag. Og så her på onsdag, eller onsdag, eller hvad fanden I nu vil have det. Der skal jeg være sammen med Rie, en af mine bedste veninder. I kender hende nok ikke, hun er ikke venner med i nogle videoer. Men det kan godt være, at vi kommer til at lave en video sammen, eller et eller andet gøjl. Fordi at vi holder lagen, mig og Rie. Fordi at hun mener, at jeg skal lære hende at game. Så det har jeg valgt at sige ja til. At ja, det vil jeg da gerne. Nå, vi skal bilde et hus, og jeg vil ud af det her biome. Det er kylling. Nej, jeg fik en fjer. Det var... Hvad fanden? Her har jeg sgu da ikke flækket nogen træer, har jeg? Hey, der er får! Jeg skal også få en ting. Og der... Der... Kul, og der er græskar. Det der kul, det vil jeg fandme gerne have. Men jeg kan bare ikke lide lava. Jeg skal nok passe med, at der er lava under. Nej. Det havde jeg egentlig regnet med, der var. Men ja, som sagt, jeg vil fandme... Hey, jeg havde skudt jord på mig. Ja, jeg vil gerne have det her kul, fordi det skal vi også bruge. Og hvad er chancen for, at man lige finder det så tidligt? Uden at man miner eller noget, så kommer der lige kul. Det er altså bare epicness. Så de ser bare to. Og så giver det også XP. Det er det, jeg elsker ved kul. Det er, at det giver XP, når man miner det. Det er derfor, jeg gør clear mine XP. Jeg skal lige have nogle græskar, fordi at dem kan man altid bruge. De er altid så, de er så sjove at gå rundt med på hovedet, og så man ikke kan blive nakket af endermans. Men jeg tænker, at jeg vil bygge ud ved vandet, og så bygge sådan huset ud over vandet. Og så lave sådan nogle søjler. Hvis der man nu, for eksempel, nu vil jeg lige lave de der søjler ud af cobblestone. Nej, jeg vil lave dem ud af smoothstone. Nej, jeg vil lave dem ud af stonebrick. Og hvad er chancen så for, at man lige finder en cave? Det der jord, der skal jeg lige have frem. Jeg skal finde noget sten. Så må vi lige mine noget sten. Jeg miner lige noget cobblestone som en noob. Det, jeg tænker bare altid. Mine cobblestone. Hej. Sæt mig nej. Hey, det er sgu da en fed mininedgang, der allerede er. Ej, det kommer ikke til at virke. Det kommer ikke til at fungere. Det kan jeg bare ikke arbejde med. Det spiller ikke max. Det skal spille max. Fuck, det er random. Og der er flagermus og det hele, og der er kul. Ej, så hvis der er jern, så bliver jeg fandme glad. Ja, jeg er måske lidt stille, men lige når jeg miner, så, eller bare sådan lige nu, der ved jeg ikke helt, hvad jeg skal snakke om. Fordi at det er også det der problemet med den commentary, jeg har taget lægge, eller den jeg skal lave, hvor jeg har videoen til. Jeg ved ikke, hvad jeg skal snakke om i den, så jeg kan ikke lægge stemme til den. Der er bare klip med lyd fra spillet, og det er det. Der er ikke nogen commentary på, fordi at jeg ikke ved, hvad jeg skal snakke om i den. Så hvis jeg har forslag til det, I må sindssygt gerne komme med det. Jeg vil så gerne have den kommentar lavet. Og jeg prøver hele tiden på at finde på ting til at snakke om, men jeg kan bare ikke finde på noget.
Det er så irriterende, at det går mig så meget på, at jeg virkelig ikke kan finde på noget at snakke om. Og jeg tænker bare, at det kan ikke passe, at jeg ikke kan finde på noget at snakke om. Når jeg ser folk lave en commentary, så tænker jeg bare, fuck, det ser nemt ud. Hvorfor laver jeg ikke commentaries? Og så når man lige prøver på at lave en commentary, så kan man bare ikke finde ud af det. Det er fandme også bare typisk. Men ja, sådan det er jo. Og om ikke sådan forfærdelig længe, en uge eller to, der kommer der sådan en unboxing af en ny strømforsyning. Fordi at den jeg har, den er sådan, den står af i dag. Men så er der så en, der hedder Ole Kær, en af Glens, aka Mr. Thomas Trøv, en af hans venner. Han havde lige købt en ny, men den gad han ikke at bruge alligevel, så den fik jeg lov til at låne. Så før der kørte jeg med en 550 watts strømforsyning, men nu der kører jeg så med en 750 watt. Og den er, det er altså noget med at styre på ledningerne med den, fordi at det er sådan en, hvor det er, at du selv kan bestemme, hvad for nogle ledninger du vil have i strømforsyningen sat til på det gældende tidspunkt. Og jeg skal lige have noget mere kopstone. 4, så har jeg nemlig lige præcis en stack. Det må også være nok. Jeg ved ikke hvorfor, men når jeg spiller Minecraft, der er så miner. Så miner er sådan, at jeg har et lige antal. Hvis jeg har et ulige antal, så kan jeg bare ikke. Så kan jeg bare ikke have det. Det kan jeg bare ikke. Det er meget mærkeligt. Altså. Og ja, det må jeg også gerne synes. Altså, no shit. Nå, nu gik den så i stykker. Og der er stadig kul der. Så dejligt at have sådan et sted, hvor man bare kan gå ned, og så sagde du ikke har noget kul, man kan nok. Det er dejligt nok. Det er dejligt. Det er dejligt. Det er simpelthen dejligt. Åh, jeg skal lade den der. Jeg skal hurtigt have lavet et hus. Og jeg flækker den der. Så siger vi en Ovnovic. Wow. Lige nu der kan jeg godt mærke, at jeg ikke har sovet vanvittigt længe i dag. Fuck, det er helt mærkeligt lige nu. Når jeg skal lige have lavet den der seng. Fuck, jeg er racist. Eller noget. Jeg skal lige hurtigt sove. Nu tror jeg faktisk, jeg har det på peaceful. Det skal jeg lige have ændret. Egentlig. Det har jeg også. Jeg er peaceful. Easy. Jeg skal have det på easy, du. Hvad kan vi lave mens? Jeg skal lige hurtigt. Jeg kan lige hurtigt tage en. Sådan jeg lige kan lave en pickaxe. Så kan vi lige gå ned og mine lidt mere her imens, at det her, det bliver nok bare, altså i næste episode, der kommer vi nok til at bygge, men i den her episode, der bliver det ikke sådan, det bliver bare mine. Okay, jeg tror lige, jeg laver et svær. 1, 2. Fordi der var fem mange creeps dernede, så tror jeg lige, jeg laver nogle fakler. For jeg ved ikke, hvor meget I kunne se, eller I har kunne se, når jeg har været dernede. Men jeg tror ikke, at det har været meget. Hvilket selvfølgelig er lidt ærgerligt, men her i starten, der kan man altså bare ikke tage højde for det hele. Hvad så, Spumbi? Okay. Creeper, du skal gå væk, du skal gå væk. Haha, bitches. Oh, fuck, endnu en creeper. Ja. Jeg er virkelig bare ikke den største creeper fanboy. Men jeg kan godt lide at dræbe zombier. Jeg ved ikke hvorfor, der er mange der hader zombier. Jeg kan faktisk godt lide dem. Jeg elsker at dræbe dem. Men jeg hader at blive dræbt af dem. Altså det kul jeg har brugt på at lave de her fakler jeg har sat nu, det får jeg tilbage allerede. Det har jeg allerede fået tilbage. Altså. Det er dejligt. Og som I nok også har bemærket i starten af videoen, hvis I nåede at se den her til, så har jeg fået en ny intro igen. Det er den dejlige Swift Gaming, der har lavet ind til mig. Hvilket jeg. Altså, det sætter jeg virkelig stor pris på, at han gider. Det er også ham, der har lavet den, jeg brugte før. Men at han gider bruge tid på at lave endnu en, selvom han har lavet en til mig, som er super fed. Det sætter jeg virkelig stor pris på. Men tiden, den er sådan set gået. Så jeg vil sige tak fordi I så med.
Og så håber jeg, at I vil se med i næste afsnit. Men så næste gang, folkens. Vi ses. Hej hej.